sammen, velkommen til en ny livestream. I dag skal vi spille lidt Warzone Duos med Jan. Så ligesom i går spillede vi bare solo, ikke Jan? Men Jan, hvad for en slags stue skal det være? Jeg kigger lige, hvad folkene vil have. De vil gerne have BR. Skal vi prøve, eller? Bro. Jamen, jeg plejer ikke at tage loadouts, da jeg venter på en enemy køber det og tager over til det. Jamen, så kan man bare få sit loadout gratis, jo. Jamen, de siger altså, hvis vi ikke spiller BR, så lever de alle min stream. Så jeg har intet valg. Yep. Og i dag er det mig, der er partyleader alle sammen. Jeg har gjort sådan, så min chat kan tage voice chat på chat. Hvad skal vi spille i næste runde? De synes Fortunes Keep i næste runde. Hvad siger de i en chat? Sige ting sådan med en voice chat. Bro. Skal jeg bruge mit tactical loadout 3 eller 4? Okay, de sagde 4, så bruger jeg 4. I troede nok ikke, jeg var så god, men nu får I kraftedeme med at se i chat, hvem der er bedst. Jeg kan ikke høre dig, når der er alt det her. Jeg kan ikke høre dig, når der er det her. Airfield. Der kan være vi skal altså begge to være i et fly, okay? Er der et stort fly? Jamen, så tror jeg altså allerede, der er nogen, der har taget det der fly dernede.
Jeg har et våben. Jamen, der er nogen, der har smadret det store fly. Det store fly er blevet smadret. Hvad fuck? Jeg kan ikke, jeg har 0 skud. Hvad har han? Hvad har han? Dips. Ej, han har ikke engang en Marco. Han har en MP40. Skal jeg tage den? Nu har jeg i det mindste et medium range våben, men en MP40 er det ikke en medium range. Okay. Jeg kommer så hurtigt jeg kan. Jamen så tager jeg en Marksman Rifle M1 Garand til min long range. Lad os tage flyet nu. Vi skal have flyet. Hvor er det overhovedet? Ja, jeg er her allerede. Hvad fuck? Ej, jeg kunne ikke dræbe ham. Han er i et eller andet force field. Har du dræbt ham? Ej, jeg skal så have en AR-ting. Full auto shotgun, nej. Jeg skal have en flippin' AR til min SMG-ting. Er den... Hvad... Ja. Skal jeg tage den i stedet for MP40? Den er grå. Okay, hvornår skal vi tage stor fly? Nej, der kan være to for helvede. Jeg er her. Vent dog. Og jeg kan skyde imens. Let's go. Og jeg har en M1 Garand, men... Ej, jeg blev ramt. Væk. Take cover. Han er der.
Ej, bro, døde du? Ej, han har den der OP Korbar Corbine. Nå ja, vi kommer jo ind i Gulag for helvede. Gulag er det fedt, altså. Er du inde og fight lige nu? Døde du lige? Døde du lige? Yes, jeg dræbte ham. Jeg er Gulag winner. Hvad? Hvordan døde du? Der er blevet... Jamen, jeg er bange for, at jeg bliver... Yes! Ja. Jamen, de er silenced. De er silenced. Hvad mener du, begge er silenced? Jamen, så går jeg lige her. Hvad? Seriøst? Chat, hvad skal vi nu spille? Og også spørg din chat, bro. Chat, vi kommer cirka til at spille i 5 timer måske, eller mindre, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi kommer til at spille i chat, men vi ser. Hvad? Spørg din chat, hvad vi skal spille nu. Hvad er det? De siger Rebirth, men vi kan bare ikke på chat. Vi kan altså ikke spille Rebirth. Der er kun solo og quads. Vil du vide, hvad de siger, Jan? De siger, at vi skal spille quad zero fill. Ja. Nej, zero fill. Jeg ved det ikke, men chat, det gør vi altså ikke. Vi spiller altså Fortune to Keep Duo. Kan du lave mig et godt loadout egentlig?
Bro, hvad er det for en gun, du har i hånden? Den ser så mærkelig ud. Men kan du lave mig et godt loadout? Jamen, jeg gider ikke laserguns. Er det den der lasergun, eller... Men hvad er det andet våben, der er i det loadout? Hvad for nogle skud bruger den? Okay. Men okay, men Fortunes Keep, godt. Vi lander altså Keep, okay? Hvad? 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 Jeg skulle ikke en skid. Hallo? Hallo? Kan du høre mig? Hallo? Hallo? Kan du høre mig? Tak, endelig. Var det lige din gun, det der, den der laser ting? Fuck! Selvfølgelig skal det være en flashbang. Okay. Men hvordan skifter man sådan SMG, sniper og AR på den der ting? Okay, eller nej, lad os lande Overlook. Overlook. At der. Den der kobber skal jeg have. Godt. Skal jeg tage den der Vakro AR i... Ej, jeg skal ikke have nogen sniper. Hallo, du tager alle ting foran mig, bro.
Det er mig, der lige har flashbanget. Hvor? Fuck. Ned til dem, hurtigt. Fuck bagfra. Vi bliver nødt til at tage ham, der er downed. Nej. Ej. Skip. Jeg ved det ikke. Vi dør. Chat, jeg har lige et valg til jer. Skal vi spille Fortnite om nogle games, eller nej? Bare brug voice chatten. Jeg muter lige min mic, så de kan svare. Bro. Alle i voice chatten har sagt, om sådan 20 games skal vi spille Fortnite. 5.000. 5.000. Jamen, alle for min, de siger sådan, ja, om 20 games skal I spille Fortnite. Hvad? Jeg kan ikke høre en skid. Hvad? Ja, hvad med det? Ej, hvordan wallhack? Du ved udmærket godt, at jeg ikke kan. Hvad? Vi lander town der, hvor den der vandmelon ting er, og den her gang kaster jeg throwing knifen, okay? Jeg ved godt, den er i watermelon, men hvor er huset? Hvor er huset? Jamen du skal overhovedet ikke gøre det der, okay? Der er ingen, der har gjort det. Der er ikke nogen, der har gjort det. Bro! Hurtigt! Bro! Hvorfor kom du ikke ned? Jamen derfor kom du jo ikke ned til mig.
Hvad havde du for et våben? Jeg havde gjort ham. Han var one shot. Og jo, han havde tid til at heale. På grund af, at han har sådan nogle speed hacks. Jo, den slags hacks, han har speed hacks gør. Chat, skriv det her i chatten, men kan I ikke lige joine Jans stream? Okay, tak. Jeg har lige fået alle mine til at join din stream. Og jeg har kun little Timmy tilbage på min stream. Bro, hallo? Kan du høre mig? Jeg har Little Timmy og Little Timmy, de er alle på min stream lige nu. I'm a puppy girl. I'm a puppy girl. Hvad? Hvad? Hvad hedder det, hvad? Men jeg har sådan 10.000 viewers nu, og de siger om 20 games altså. Hvor mange viewers har du? Ja, vi lander Lighthouse. Hvad? Ej! Ja, en person for helvede. Nej! Den har lige mailet mig din. Men den lille hacker. Du er i live. Godt. Jeg har lige dræbt ham der. Nej, han self-revived. Hold dig i live. Hold dig i live. Bro, ham der self-revived, seriøst. Og jeg havde downet ham helt. Hvad fuck? Fuck, ovenpå. Helt ovenpå. Bare gå væk derfra. Please overlev, mand. Nej, ja. Er du i live?
Er ham der skød der død? Er der 2? Sådan, bro, er der... Jeg har kun en pistol. Jeg kommer. Gonna be fantastic. Hvor er du? Freeline rifle. Ej, jeg gider. Har du self-revival? Self. Ej, jeg... Ej, 2 sek. Hej alle sammen, jeg er tilbage. Bro, vil du vide, hvor mange viewers på den her stream jeg har? Jeg har 25.000. 25.000 viewers. Jeg har 25.000 viewers. Er det ikke sindssygt? Er det ikke bare sindssygt, at jeg har så mange viewers? Imaginations. Bro, det her er sindssygt. 25 wins. Nej, ikke wins, men kills. Hvad? Vi lander keep, eller nej, camp. Jeg lander camp, sådan ærligt talt. Det er inde i camp, er inde i zonen, bro. Okay, så lander vi winery, hvis du ikke gider camp. Okay. Ej. Pis. Hvordan? Jamen, jeg havde kun en sniper. Nej,
a Barbie girl, in a Barbie... Fuck. Jeg er inde i en stream. Imaginations. Da.